Hjemsted Import & Handel A/S er en 100% dansk virksomhed, som er grundlagt i 2012 i den sønderjyske by Agerskov. Det hele startede med én ejer, én medarbejder, én erhvervsbygning og et klart mål. At levere kvalitetsprodukter til danske haver, det holder i mange år og skaber glæde. Når du handler store ting på nettet, som legehuse, skure og hegn, er det afgørende at vide, hvem du handler med. Hos Hjemsted Import & Handel A/S har vi samlet ekspertisen under ét tag. Så har du altid sikret professionel rådgivning, levering og montering, uanset hvilken af vores webshops du besøger. Hos os betyder det, at du kan købe ikke kun produkter, men hele løsninger. Eksempelvis på hegn, redskabsskur, carporter, havehuse, der tilbyder vi også en professionel opsætning, og vi tilbyder levering i hele Danmark. Vi er lagerførende, hvilket betyder, at vi ikke bare er dropshipping. Vi har størstedelen af vores varer fysisk på lager. Vi har showrooms 3 steder i Danmark, så du altid kan komme ud og se produkterne, før du køber, mærke kvaliteten og få svar på dine spørgsmål. Et af vores største fokuspunkter i dag, det er at skabe tryghed for vores kunder, sådan så de har et sted, der er trygt at handle, og vi vil gerne skille os ud i forhold til mange af vores konkurrenter, fordi vi har en rigtig bygning hernede. Man kan komme ned her i Sønderjylland, i Toftlund, hvor vi sidder fysisk, se vores showroom, møde vores personale, se vores lager, og det er sådan nogle ting, vi gerne vil vise vores kunder for at give den her tryghed. Så uanset om du skal bruge et legehus, hegn eller redskabsskur, så velkommen til Hjemsted Import & Handel. Vi glæder os til at hjælpe dig.